Din debut, hvis du prøver at tilbage på den. Hvordan husker du den? Det jeg husker, det var op i Aarhus mod AGF. En tæt kamp. Bliver skiftet ind meget, bliver skadet i pausen. Jeg får sådan 2-3 minutter til at varme op. Så det kom sådan lige, meget lige pludselig, så jeg når faktisk slet ikke at blive nervøs. Og så der kan jeg huske, at jeg har en stor chance, jeg brænder. Men så starter jeg så ind i de næste mange kampe, så det må ikke være helt skidt, det jeg lavede. Men jeg bare husker, vi taber så 1-0, efter jeg har brændt en stor chance. Så jeg havde virkelig skidt efter debuten. Jeg husker, jeg var helt færdig i omklædningsrummet som bagefter. Men det står stadig som et godt minde. Hvad kørte gennem hovedet på dig, da Henrik og Jakob siger, Max, det er sgu dig, der skal ind nu? Jamen, så tænker jeg bare, nu er det nu. Altså, det, igen, jeg nåede ikke at tænke så meget over det, fordi at, jeg havde ikke så lang tid til at gøre mig klar. Jeg kan i hvert fald huske, at det er en væg, man sådan gik og kiggede på, når man sådan gik rundt i gangene over i det gamle klubhus for eksempel. Det var også meget sjovt, fordi nu havde vi et godt hold sidste år på U19, og sådan, så der er rigtig mange af mine gode venner, der hænger derovre nu, så det er meget sjovt at gå forbi en gang. Så hvis du skal hjælpe nogle af de unge drenge på akademiet med et godt råd til, hvordan de tager næste skridt, kommer op på væggen og hænger, og måske bliver en del af Superliga-truppen også? Det lyder som en stor kliché, men det er hårdt arbejde. Og så også have lysten. Altså hvis man ikke har lysten til at gøre det, altså gå de ekstra meter, så når man det nok aldrig. Så man skal have lysten til at træne ekstra og gøre det hårde arbejde. Han har fuldstændig styr på Jeppe Kjær. Ja, det har han. Finger, kan han afslutte?